For det første, så er det ikke min skyld, at du ikke kan finde ud af at gå på jagt, ligesom alle andre i familien. Og for det andet, så er det ikke min skyld, at du aldrig har kunne indfri fars forventninger om at blive til noget. Ved du hvad? Du skal slet ikke blande mor ind i det her. Er du med? Det er kraftedme for lavt, det er. Ved du hvad? Jeg kan sgu godt lide det som person. Det er slet ikke det. Det er bare ikke første gang, jeg har haft den her snak. Jeg kan ikke forsvare over for dine kollegaer. Jeg har ikke ladt det få nogen konsekvenser, at du sidder og sover bag kassen, vel? Luk nu op! Jeg ved slet ikke, hvem jeg er. Lad bare de to idioter sidde og luk op. Ved I ikke nok? Altså, i starten, der havde jeg jo håb, men til sidst, så var der jo ikke mere tro på. Det var der jo ikke. Nu sad jeg der og lyttede på skrigene og på hans smerte. Jeg tror, jeg skal komme nu. Jeg tror, jeg er undskyld. Undskyld. Henning for søren! Ud! Sokkerne. Nej, sokkerne. Farvel, Henning. Velkommen til Danish Beauty Awards 2017. Og det er altså det, så skønt. Skønt. Se, så kender vi ham igen, ikke? Det er verdens dejligste mand. Der er en tendens i år, som Anne Dorte også siger, at det er meget med inner beauty, men hvis skønhed kommer indenfra, hvorfor skal du så arbejde så hårdt? Ej, hvad har du læst på din lektie?